finalen. Det er par nummer 6, par nummer 10, par nummer 16, par nummer 17, par nummer 18 og par nummer 19. Og på bane 2 skal vi have junior 2 A-finale. 3 par, par nummer 57, 265, 272. Værsgo, kom på ryggen. Det er flot. Tusind tak skal I have. På bane 1 danser vi jo om det danske mesterskab i børn 1 rekruttering. Har vi nogen favoritter? Har I jeres kammerater? Hvem skal vinde? Hvem skal vinde på bane 2? Værsgo til Kvikstad. Damer her, det er kraftigt. Disse to finaler. Tusind tak skal I have. Det var rigtig, rigtig flot. Vi har resultaterne til jer om ikke så længe. Vi fortsætter bane med